Et tidligere ledende medlem af Faderhuset er her i weekenden stået frem med alvorlige anklager mod Frikirkens leder, Ruth Evensen. Anklager, der blandt andet har handlet om, at Ruth Evensen styrer Faderhuset som en sekt, der både fysisk og psykisk knækker sine medlemmer. Og anklagerne stopper ikke her. I aften kan vi fortælle, at flere medlemmer beskylder Ruth Evensen for at have lagt låg på en mulig incestsag i menigheden. Ruth Evensen forhindrede angiveligt en anmeldelse til myndighederne med den begrundelse, at offeret, et kun 3-årigt barn, var blevet besat af en dæmon. I huset her i Hellerup, Faderhusets tidligere hovedkvarter, har Lydia Hesselberg og hendes familie boet. Det var så her, vi havde vores dagligstue. Holdt vi møder, samledes herinde. I 7 år var hun medlem af den kristne frikirke Faderhuset. For 10 måneder siden besluttede hun sig for at forlade menigheden, og nu står hun frem for at fortælle om sin tid i Faderhuset. Hvor tæt var du på Ruth Evensen? Jeg var meget tæt på hende. Jeg var nok en af dem, der var allertættest. Måske den tætteste. I lang tid. Lydia Hesselberg var en del af Faderhusets ledelse, og en dag bliver hun kontaktet af et menigt medlem. På et tidspunkt er der en kvinde, der ringer til mig, som fortæller mig, at hendes datter har kommet med nogle udtalelser omkring manden i familien af seksuel art. Og moren har en mistanke om, at der måske er foregået et overgreb. Moren fortalte Lydia Hesselberg, hvad barnet havde sagt. Altså barnet fortalte om hvad overgrebene var gået ud på. Og det var faren, der havde gjort det, og han havde puttet ting op i hende. Og ja, det er svært for mig at snakke om. Det er 3 år siden, at kvinden kontaktede Lydia Hesselberg. Ruth Evensen blev dengang inddraget i sagen, og hun og ledelsen afhørte faren i familien, som var mistænkt for overgrebene. Og Ruth lukker sagen og siger, at det er en dæmon. Der er faret en dæmon i barnet, og det er ikke foregået. Manden er uskyldig. Lotte Christiansen er terapeut og har flere tidligere medlemmer fra Faderhuset som klienter. Hun er også i kontakt med den pågældende familie. Når et 3-årigt barn sidder og fortæller sin mor, at manden putter en pind op i numsen, så er det noget, man øjeblikkeligt skal, så er der nogle alarmklokker, der er tændt. Og så er man nødt til øjeblikkeligt at tage affære og få det undersøgt grundigt og til bunds. Hvad beslutter Ruth Evensen sig for at gøre? Ja, Ruth beslutter, at hun siger sådan her til moren og til familien, at de ikke skal kontakte de sociale myndigheder. Hvordan har moren det på det tidspunkt med den beslutning? Forfærdeligt. Og hun var så bange, og jeg talte med hende om det. Jeg havde det også forfærdeligt, og jeg ved ikke, om de andre ledere havde det forfærdeligt, men jeg har kæmpet i hvert fald meget med det. Men tænkte, jamen, Ruth kan nok igen se det bedre, end vi kan. Og det lyder jo fuldstændig absurd at sidde og sige, at vi ikke gjorde noget. Men det gjorde vi ikke. Og det skammer jeg mig over i dag. Sagen blev gemt væk, og familien og faderhuset ignorerede barnets forklaringer om incest. 3 år senere begynder barnet dog igen at tale om overgreb. Det fortæller blandt andre Niels Erik Werner, der i en kortere periode har haft tilknytning til Faderhuset, og som for nylig har været i kontakt med familien. Moren har fortalt mig, at barnet har igen fortalt sin mor om overgreb, som har fundet sted indtil for ganske nylig. Og det er overgreb af værste karakter, simpelthen seksuel misbrug. Da barnet igen begynder at fortælle om overgrebene, beslutter familien at melde sagen til kommunen. Hvem mener du har ansvaret i den her konkrete sag? Det er Ruth Evensen. Det er jeg overhovedet ikke i tvivl om. Loven om social service, der var gældende på det tidspunkt, påbyder at den, der får kendskab til, at et barn eller en ung under 18 år fra forældres eller andre opdrageres side udsættes for vanrøgt eller nedværdigende behandling, har pligt til at underrette kommunen. Men den pligt blev altså ignoreret af Ruth Evensen og ledelsen i Faderhuset. Jeg er så vred, og jeg ved, der foregår flere sådan nogle ting derinde. Ja, det skal stoppes nu, fordi at jeg ved ikke, altså hun, hvad er konsekvenserne for det barn, at det ikke blev stoppet. Og jeg synes, det er så sygt og så forfærdeligt, at vi ikke gjorde noget. 21 søndag har været i løbende kontakt med moren i den omtalte familie. Hun bekræfter historien og forløbet over for os. For en uge siden anmeldte hun selv faren til politiet, og hun er ikke længere medlem af Faderhuset. 21 søndag har forgæves forsøgt at få kontakt til Ruth Evensen.
både via telefonen og på hendes private adresse i Bandholt på Lolland. Det har ikke været muligt for os at få kontakt. Børnene i faderhuset er altså også underkastet Ruth Evensens lederskab, og det får de alle at føle. Det tidligere medlem af ledelsen, Lydia Hesselberg, fortæller, hvordan vold og psykisk terror mod børn og unge i faderhuset er en del af dagligdagen. Ifølge Lydia Hesselberg dikterer Ruth Evensen og ledelsen i faderhuset, hvordan forældre skal disciplinere deres børn. Jamen, det kunne være ved smæk eller konsekvenser. Og så kan man sige, at nogen kunne ikke styre det, og nogen smækkede helt vildt meget. Særligt husker Lydia Hesselberg en mor, der havde fået besked fra ledelsen om at disciplinere sit barn. Jeg havde en mor, der kom til mig og sagde, at mit barn er helt blå i numsen. Jeg bliver ved med at smække, og det virker bare ikke. Tror du virkelig, at jeg skal blive ved med at smække? Hvorfor gjorde forældrene det mod deres børn? Fordi at man troede på det. Det, der skete i systemet, det var, at man troede så meget på det, Ruth hun sagde, så man fik hendes tanker og var sikker på, at det var den rigtige måde at være kristen og troende på. Men det var ikke kun børnene, der skulle opdrages. For de unge mellem 15 og 20 år blev der arrangeret en ungdomslejr, som Lydia Hesselberg selv var med til at stå for. En lejr, hvor de unge blev trænet som soldater. Og så gik der mere og mere skræmme teknik i det. Og de fik at vide, de her unge mennesker, ligesom, hele tiden var de på det her valg, vil I virkelig give jeres liv? Og det blev mere og mere ekstremt, og det endte over i fysisk vold. Og magtanvendelse og chokafhøringer, hvor de skulle bevise, om de ligesom var stærke soldater. Lotte Christiansen har flere klienter, der har deltaget på faderhusets ungdomslejr. Det har været meget forhørende. Den der måde, de er blevet klædt ud i militærtøj, og det er rutsende soldater. Og det har været meget det der med at blive kaldt ind og blive råbt og skreget ind i hovedet i forhold til at have egen meninger. Og det har været bestemt det at blive slået også, har jeg kendskab til. Også Niels-Erik Werner, der i en kortere periode har været tilknyttet faderhuset, har hørt om ungdomslejren. Ruth Evensen har selv pralet til mig om, at hun har fået trænet sine unge mennesker til total lydighed, så de simpelthen gør, hvad hun siger. Det, der jo er ideen, det er jo at forbrudt deres eget jeg, deres eget ego, deres egen person ned. Det er det, jeg synes, der er allermest skræmmende, at man systematisk har besluttet sig for, at de unge menneskers vilje skal knækkes på den ungdomslejr. Og det bliver det? Ja, det er sandt, det bliver det. Det skal jeg love for. Er der mange omsorgssvigtede børn i faderhuset? Ja. Der er rigtig mange omsorgssvigtede børn. Hvorfor er de omsorgssvigtede? De er omsorgssvigtede, fordi forældrene arbejder på visionen. De arbejder for faderhuset. Og børnene har second priority. Altså, de er ikke så vigtige. Det har ikke været muligt at få en kommentar fra Ruth Evensen. Faderhuset har status af frikirke, men er ikke medlem af landets største sammenslutning af frikirker, en sammenslutning, der kalder sig Frikirkenet. Alligevel har Frikirkenet nu besluttet for offentligt at tage afstand fra faderhuset. Og Tonny Jacobsen, hvorfor gør I det? Jeg synes næsten, det indslag, I har vist her, det forklarer, hvorfor vi gør det. Altså, vi gør det jo for at advare folk i frikirkemiljøet imod den form for påvirkning, man har der, så gør vi det også, fordi vi er trætte af den omtale, de giver frikirker generelt, at man bedriver sådan nogle ting her, som jo er meget forkasteligt. Det er også sådan i landet, at hver fjerde går i kirke på en søndag, går i en frikirke, og man kan nemt få den tanke, at der er mange frikirker, der fungerer på den her måde, når det hele tiden er sådan nogen her, der kommer i medierne. I betegner faderhuset som i bedste fald en usund frikirke. Hvad ligger der i den betegnelse? Jamen, igen, når man hører et tidligere ledende medlem fortælle de her historier, og uanset hvad der er op og ned i den, I fortalte om børn og incest og så videre, det er jo dybt usundt. Mennesker skal have knækket deres vilje. Og man kan sige, om bagved det, der er der jo i hvert fald det her med, at der er en person, som kræver absolut lydighed. Det er jo ikke det, som kirker skal være. Det er jo et sted, hvor man kommer og finder Gud og finder sig selv og
finder relation til andre mennesker på et ligeplan. Frikirkenet tæller i alt 105 større eller mindre menigheder og foreninger. Kan du være sikker på, at der ikke er nogen blandt jeres medlemmer, hvor der hersker faderhuslignende tilstande? Ja, det er jeg meget sikker på. Så godt kender jeg frikirkemiljøet i vores land. Det er klart, at du kan sikkert finde en eller anden lille gruppe et eller andet sted, hvor der er noget, som i en eller anden grad er usund, ligesom du kan i et politisk parti og i en eller anden skakklub. Men hvis du kigger ud over frikirkelandskabet i vores land, så er det meget, meget langt fra det portræt, som vi har fået givet her i aften. Lød vurderingen fra Tonny Jacobsen fra Åben Å. Tak skal du have.